Vi befinder os på hovedgaden i Kalundborg, som er den by, vi har valgt at fortælle noget om. Kalundborg blev grundlagt i år 1170 af Esbern Snare og befinder sig på Vestsjælland. Kalundborg by huser ca. 20.000 indbyggere, mens den ret store kommune er en provinskommune af Værre huser ca. 60.000 indbyggere. Kalundborg har 34 sogn. Erhvervstypen her i Kalundborg er mest primærerhverv. Det er meget fabriksindustri og forskning. For at filmen ikke skal blive alt for lang, har vi valgt et udpluk af de største industrier, noget smuk natur og nogle historiske kendetegn. God fornøjelse. Her bag mig ser I Kalundborgs olieraffineri Statoil Hydro. Her raffineres hver år mere end 5 millioner tons olieprodukter. Olien kommer ind via Kalundborg Havn med store olieskibe og bliver så transporteret op til olieraffineriet, hvor den bliver raffineret til blandt andet fuelolie og dieselolie. Her bag mig kan I se de store fabriksområder og skorstenene, og bag alt det her er der store opbevaringsarealer med tanke, der rummer flere 100.000 liter. Hvis vi prøver at gå lidt tættere på her, kan I se de her flammer. De her skorsten er nemlig traditionelle. Normalt vil man gøre det, at man brænder olieresterne af nede i fabrikken, og så førte man røgen op gennem skorstenene, og så den blev lidt ud i luften oppe fra skorstenen. Men her, der brænder man først olieresterne af, når de er kommet hele vejen op gennem skorstenen, og så bliver de brændt af i flammen op i toppen af skorstenen. Det er en mere miljøvenlig måde at gøre det på, da resterne kan blive filtreret på vej op gennem skorstenen. Det I ser bag mig er Novozymes og Novo Nordisk afdelinger i Kalundborg. Det her store område er et samarbejde mellem de to firmaer. De har slået sig sammen om det her kæmpe store område, som tager flere minutter at køre forbi med regionaltoget. Herinde bliver der forsket i medicin og enzymer og produceret tonsvis af diabetesmedicin. Den her afdeling inden for Novo Nordisk har alene en årlig omsætning på over 4 milliarder danske kroner. Bag mig ser I Asnæsværket, som er Danmarks absolut største kraftværk. Kraftværket er ejet af Dong Energy og har 3 aktive blokke, som alle 3 kører på kul, men kan køre på olie som reservebrændsel. Kraftværket ligger praktisk talt ude på en ø i vandet, så det er lidt svært at komme ud til selve kraftværket. Men her er det altså baggrunden. Kraftværket leverer varme til Kalundborg og leverer strøm til næsten hele Vestsjælland. Det leverer også vigtig procesdamp til nogle af de store industrier i Kalundborg. Kraftværket producerer ca. 1 gigawatt, altså 1 milliard watt. Det er nok til at drive 250 millioner af de her sparepærer. Vor Frue Kirke i Kalundborg er Danmarks eneste 5-tårnede kirke og er derfor lidt af et klenodie for byen. Bygningsværket stod færdigt i midten af 1200-tallet, og i 1800-tallet styrtede det midterste tårn sammen. Kirken blev derefter renoveret i et par år, og tårnet blev bygget op igen. Kirken er også blevet renoveret for nyligt, hvor den blandt andet har fået nyt kobbertag. Det kostede ca. 15 millioner kroner. Vi står her ved det smukke naturområde Røstene, som er placeret allervestligst i Kalundborg. Det her sted er mest kendt for smukke buskager, blomster og træer, sjældne ynglende fuglearter, smukke strande, vildt kvæg og meget flotte sjældne sten. Derfor er det her et helt unikt sted at se i Danmark. Så er vi tilbage på hovedgaden her i Kalundborg efter vores lille rundvisning. Det har været rundt at se er faktisk Danmarks næst største industriby. Vi håber det har været lærerigt, og vi håber I nød filmen. Tak fordi I så med.
Action. Ej, kom igen. Se dig.